Hej alle sammen, lyt godt efter, der er altså kommet autografkort igen, når der er, I bestiller Mikkel Trier okay? Så husk at gå ned på det øverste link i beskrivelsen, prøv at se alle de seje ting, der er. Der er en Mikkel Trier box, og der, der er alt muligt sejt, okay? Og der kommer autograf med nu, så skynd jer inden det hele er udsolgt. Hej venner, velkommen til den vildeste video. I dag skal vi vælge den rigtige dør i Minecraft, og bag dørene kan der både være noget godt, men der kan være noget mega skidt. Nyd videoen. God dag venner, og velkommen til en mega spændende video. Jeg står lige her sammen med Max, og lige her om bag mig, der er der en masse forskellige døre, som indeholder en masse sindssyge ting, som vi altså skal kigge på lige om lidt. Og Emil, han har nemlig været så god at bygge de her forskellige ting, de her forskellige døre her, så jeg ikke aner, hvad det er, der er om bag de her døre her, okay? Men på det der står max. den, øh, den 2.981.361 Og øh, nej, han er ikke død så mange gange Det er bare fordi, at jeg, jeg ved faktisk slet ikke, hvor mange gange han er død efterhånden <laughs> Så øh, lige nu, der er det max. den 2.981.361 Ja, så, så Nå, okay Men, vi skal altså over til alle de døre her Og så skal vi altså vælge, hvilke døre vi vil ind af Og så... Bag de døre der. Der er der for eksempel, der kan være en udfordring, der kan være noget mega slemt, men der kan også være noget mega godt, okay? Så øh, så for se videoen helt til, ende, når vi kommer ned til de der døre der, for det bliver sindssygt også. Men ja, øh, yeah. til at starte med skal vi vælge mellem dør nummer 1 eller dør nummer 2. Og øh, det skal også lige hurtigt siges, at øh, mig og mig, vi har lavet sådan en video her for lidt tid siden på 3Gaming kanalen. Så, øh, og det var faktisk mega, mega sjovt, så det er derfor, at jeg laver den selv i dag også. Så øh, ja, men selvfølgelig så går jeg altid med to, fordi det er seriøst mit yndlingstal. Altså det, to det er mit lykketal, okay? Så, åh, øh, oh, øh, okay, hvor sidder Max? Er Max med? Nej, okay, han sidder stadig derovre. Okay, det, det er nok, det er nok en meget god ting. Godt så, er I klar til at se, hvad der gør mig så her? Åh oh, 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 nej. Oh nej. Okay, der er en seng. Tror jeg det er, fordi vi skal. Okay, så der. Nu har vi respawn point der. Oh my god, men kan vi? Nej, vi kan ikke nå kisten. Oh, så der. Oh, okay, så der. Yes. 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 What? Okay, vi har klaret det der på kursen. Der. Ret godt indtil videre, Hvad jeg skal sige. Så der. Oh my god. Venner, vi klarede lige den her parkour her. Så spørgsmålet bare, hvordan vi kommer tilbage igen. What? Oh, hvad? Har I virkelig lavet det her? What? Okay, okay, okay. Spørgsmålet er, hvordan vi kommer tilbage igen. Jeg tror, jeg har et lille trick til det. Så der. Så hvis vi tager den og sætter lige der. Så kan vi hoppe deroppe på. Og så. Tror jeg ikke, godt, vi kan hoppe derop. Jeg er faktisk lidt usikker. Vi, vi prøver. Vi prøver at hoppe derop. Yes, det kunne vi godt. Okay, okay, okay. Så der. Vi klarede første udfordring i første dør. Hvor er det sindssygt, at på at se, hvor rige vi allerede er. Det, det, det er jo, jo for vildt, og det er kun de første døre, okay? Jeg glæder mig til at se, hvad der er i de næste døre der. Okay, lad os se. Tre eller fire. Hvad skal vi tage? Hvad skal vi tage? Vi to højre der. Skal vi så ikke tage venstre den her gang? Eller skal vi tage... Vi tager højre... Nej, vi tager venstre. Vi tager venstre. Okay, det er... Det, jeg, jeg glæder mig ikke til det her. Jeg glæder mig ikke særlig meget til det her Hey venner, inden der vi går videre med de vildeste døre i Minecraft Og det tror mig venner, det bliver mega sindssygt, okay Så vil jeg lige nævne dagens subscriber Og i dag der er det Johanne, som skal blive ved med at la lave videoer Fordi du er mega god Og Johanne, tusind tak for din søde kommentar Og mega fedt, at du har subscribet Altså det hjælper mig mega meget Fordi mit mål er jo 100.000 subs på den her kanal Og det kan jeg altså ikke gøre uden jeres hjælp Og venner, det er altså helt gratis at subscribe på den der røde på den her knap, okay Så, ja, så gør det da lige Det hjælper mig mega meget Og så kan det være, at du bliver nævnt i video. Altså, what? Okay, venner, jeg har lige skruet op for min sound, Så man kan høre, hvad der foregår Og så kan jeg høre, at der er noget lidt farligt dernede Så jeg glæder mig overhovedet ikke til det her Lad os bare gå ned og så se Vent, hvad? Der er to døre Okay, er Emil sjov? Ja, eller ja? Hvad? Okay, man kan også sige, at det er Emil, der har lavet det her Så selvfølgelig skal der være sådan et eller andet mega spøjs noget Er Emil sjov? Ja, eller... Det er jo meningen, der skal stå ja eller nej Altså jeg bliver jo nødt til at vælge ja Så det uh, uh, Nej, det ikke, ikke den ja Hvad er med den anden ja? Uh, uh, okay, okay uh, uh, Okay, vi, vi prøver au, uh, au. Uh, okay, det var ikke særlig rart det der uh, Det var ikke særlig rart Kom nu, vi kan altså godt lige hurtigt nakke en Han skal ikke tro, at han kan noget Åh, oh, oh, så uh, uh, uh. Uh, uh, okay. sådan der Så der Og Så, au, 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 okay, så der Jeg har tre liv tilbage Tre liv tilbage Nej, nej, Åh, jeg har to liv tilbage Okay, men vi fik nakket to blazes Det synes jeg altså er rimelig sejt Men venner, nu er det tid til de to andre døre Okay, og det her, det bliver vildt Det er altså her, de vilde ting, de sker Okay, og skal vi vælge diamantdøren Prøv at der lavet af diamant Prøv vent Så kan vi jo bagefter, så kan vi lige hugge det Hehehe Ellers skal vi vælge den der crying obsidian det bliver lidt spændende det her Og øh, til den her udfordring der skal vi have Max med Nu har han siddet herovre hele tiden Vi skal have Max med, ikke også Max? Ja det skal vi, det skal vi Så øh, men inden det er at vi går derover, Så skal vi måske lige hurtigt Lute lidt op, vi, vi, nu har vi en masse Diamanter som vi kan bruge til at lave armor Og våben og sådan noget der, så bare lige Inden at vi vælger den dør der Så øh, ja så skal vi lige hurtigt Lave lidt her, lad os se en gang Sådan der Så sætter vi den ned der og så kan vi lave, ja, yeah, så kan vi lave armor Nice, mand Okay, så der Yes, så har vi en chestplate allerede What? Okay, så der Og vi skal jo også lige hurtigt have nogle sticks Til at kunne lave et svær Så der, perfekt Så skal vi have nogle leggings Eller har jeg det allerede? Ja, det har jeg Okay, øh hello, kom nu, giv mig diamanterne de Så der, okay Lige om lidt, der, der går vi altså hen Og så åbner vi døren Åh, oh, jeg kan slet ikke af det her lige nu. Øh, sådan der. Super. Og, oh, vi, vi tager ikke støvler. Det her, det bliver simpelthen vores outfit, okay? Er I klar til, at vi går over og vælger døren? Det her, det bliver crazy, venner. Det her, det bliver mega crazy. Okay, hvad vælger vi? Øh, og, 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 og. Vi vælger selvfølgelig Crying Obsidian. Gør vi ikke det? Gør vi ikke det? Den ser lidt sejere ud. Åh, oh, Hvad der er en kiste. Er det en kæmpe... Det er sikkert en kæmpe skat Det er sikkert en kæmpe skat Det... En bog? Øh... Uh... Okay lad os... Hej Mikkel Her er en udfordring Du tør ikke springe mit nye hus i luften fra Emil Altså... Er han... Er han er, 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 er Emil lidt dum eller hvad? Det er da lidt dumt at sige til mig at jeg ikke tør noget Altså og så springe hans hus i luften Jeg er med på hvis der stod at det var mit hus Men spring... Jeg skal springe hans hus i luften Hans nye hus og jeg ved at det ligger derovre Skal, skal vi ikke bare lige tage ind og kigge på det Skal vi ikke det Prøv at tænke hvis han er hjemme <laughs> Okay venner vi er tæt på at være på Emils nye hus Men nu skal jeg lige over det vise jer noget okay? Fordi jeg blev nødt til at skille mig af Med to stacks diamanter For at have plads til TNT og flytte den Så det her det, altså det, det, skal ske Det skal simpelthen ske Så øh, lad os gå derhen af Det burde ligge lige herovre omkring Lige om på den anden side af den her lille bakke her så der, lad os se her engang Åh, oh, vent hvad Vent, hvad? Okay, for det første, han er hjemme, og for det andet, så er hans hus ud af TNT. What? Er han dum? For at hvis der slår et lyn ned på et eller andet tidspunkt, så er det jo bare farvel til huset. <laughs> og Max er der bare på vej væk, han ved det her, det kommer til at ende galt. Jamen, så skal vi jo ikke bruge det der. Det vil vi jo bare overhovedet ikke. Men lad os lige, okay, vi skal lige være stille her, fordi han er hjemme. Prøv at kigge her. Han er lige der, han er lige der. Okay, vi kigger lige, han er vinduet hurtigt selvfølgelig har han sin tisseng. Så har han et par kister. Okay, okay, okay. Ja, vi, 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 bliver jo nødt til at gøre det her, venner. Vi bliver nødt til at gøre det her. Men, åh ja. oh, nej, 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 nej. Altså, er vi ikke enige om, nu kigger vi lige i bogen her. Hej Mikkel, her er en udfordring, du tør ikke. Spræng mit nye hus i luften. Vi er enige om, det er hans hus, ikke også? Vi er enige om, når han skriver, at jeg ikke tør, så er det fordi, at, at så skal jeg gøre det. Er vi ikke enige om det? Er vi ikke det alle sammen? 3, 2, 1. Oh, så der, løb Max, løb, løb. Nej, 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 nej. Oh. Au. Max. Max. Max han døde. Nej. Og hvor er Emil han? Hvor er Emil han? Døde han også? Det ved hvad? Han er ikke død. Han så, what? Han er ikke død. Okay, hvad der prøver, jeg? det, her, det her det tog lige en drejning Jeg vil sige, tusind tak fordi at kigge med på den her video Husk nu at smide et like, hvis I godt kunne tænke jer at se flere af de her videoer her Hvor jeg vælger døre i Minecraft Og så husk lige at subscribe på kanalen, så vi kan ramme 100.000 subs Og husk godt det jeg tænker, at tjekke mit i beskrivelsen Det er det øverste link, og øh, ja, skynd jer ind før at det er for sent Før at det hele er udsolgt, okay? Øh, ja, og man får autografen med igen Så øh, ved hvad? Hvem er det? Hvad er det? Rainbow Steve? What? Okay, okay, ja, vi ses venner, hej hej